Hej alle sammen. I dag spiser jeg thai grøn karry, svinekød og hønskød grøn karry. Og i dags video, der vil jeg snakke dansk som noget nyt. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan få YouTube til at oversætte underteksterne til engelsk. Jeg var ved at sidde og prøve at lege med det i går, og det var ikke lige så nemt, så nu må vi se. Om I kommer til at bare nyde maden, eller om I også skal forstå, hvad jeg siger. Jeg starter med at drikke iskoldt glas. Uundgåelige hytteblomst isterninger. Jeg vil godt beklage den der tikken der, man kan høre. Det er mit fjernvarmefyr. Og det her høretelefoner, de falder ud af ørene på mig. Men jeg skulle lige høre, hvordan lyden den lød. Nu når jeg har skruet lidt ned for min gain, og det er en talende video. Vældig forfriskende. Okay. Klar til at spise. Der har jeg en eller anden bange fornemmelse om, at det kan jeg nu ikke til. Det har jeg altid. Okay, I kan se mig. Godt så. Hvis jeg så kan være på alle mine ledninger og ting og sager, så kan vi begynde. Det var forresten min nabo, der kom forbi med det her i går. Hans kone har lavet det til mig. Eller, vi bytter lidt rester en gang imellem. Så de får noget af os, og vi får noget af dem. Og hun er super god til at lave thai mad. Hun er så også fra Thailand. Det er det svinekød. Ja. Jeg sætter lige den her ned. Det svinekød her, det er så mørt. Og grønne karry. Jeg elsker smagen af grønne karry. Til i de her gulerødder. Og skåret dem ud ligesom pomfritter. Hvor er det godt. Ja, jeg kommer vist godt rulle lidt op på min gain. Den skal I have, den klirer noget mod skålen. Okay. Og bing bang. Det bedste af det hele. Jeg elsker at få ris med sovs.
Hun finder, at jeg var så sprød. Perfekt. Hun har virkelig heller ikke sparet på kødet. Har mega meget kød i. Så ved man, at man laver ASMR-videoer, når man kan høre en brems, ens vinende cykelbremser udenfor. Jeg ved ikke helt, hvad det grønne her det er. Om det er thai basilikum. Så tror jeg næsten. Åh, jeg spiller. Jeg elsker, at det har sådan en perfekt styrke i, i stærkheden. Så det er ikke ret stærkt, men det er stadigvæk stærkt. Spiseligt. Det er ulempen ved at lave videoer hernede i min kælder om vinteren. Mit fyr, det kører åbenbart på højtryk. Jeg ved ikke, om YouTube kan finde noget ud over til et fyr, men jeg mener varmeanlæg. Oh.
Nu begynder min mave at snakke med. Jeg var nemlig rigtig, rigtig sulten. Må ikke også, man siger, det smager godt. Undskyld, den kom bag på mig. Kan jeg se mit kamera? Det står og dingler, hver gang jeg rører ved bordet. Oh my god. Gulerødderen, de giver virkelig en god crunchy lyd og fornemmelse i munden. Det er i hvert fald lidt kogt på forhånd. Nok puttet dem i sammen med retten. Og drik grøn karry. Virkelig tilfredsstillende. Thank you.
Husk at like. Subscribe. Eller på dansk hedder det jo abonnere. Jeg ved ikke. Nej, man siger nok like. Like og subscribe. Wow. Jeg får de vildeste reflux. Jeg er mæt. Det var godt. Ja. Tak fordi I så med. Ha' det godt, indtil vi ses igen. Hej hej.